Men altså, hvad vil de gøre? Altså, plukke mig ned, eller hvad? Jeg er en kat, jeg har 9 liv. Det er jeg ikke. Kova Kitty Kova, altså. Kova Kitty. Nå, det er den der nede. Ja. Altså, jeg vil sige, der er ikke sket noget endnu, og jeg er sådan rimelig meget hen over den hele tiden. Hvorfor kan de skyde mig, og jeg kan ikke skyde dem? Det er lidt svært. Skal vi nok nogle missioner nu, når jeg har fået damage med, eller? Ja, ja, frisk. Jeg får alligevel ikke færdig den jetjager alligevel lidt af. Gøbling. Jeg skal lige overtage den der fucking jetjager, så I skal lige lade være. Jeg har prøvet, men det virker ikke, Kova. Jeg kan ikke finde militærbasen. Nej. Hvorfor er der ikke et hul i hegnet ved militærbasen? Fordi det er en militærbase. Plejer de at lappe noget? Okay, kan man komme ind her? Saki, jeg har en god og en dårlig nyhed. Hvad er den gode nyhed? Er jeg nødt til at stige ind i det, den dårlige nyhed, er jeg når nok ikke væk. Nej, de deployer jetjager mod dig. Hvis der man går tæt på det, bliver man så bare nakket? Jeg er faktisk væk i jetjageren, dreng. De skulle meget gerne deployet efter dig. Ja, ja. Hvor er det to? Kova, jeg har nok to vagter. Jeg styrer så også ned. Holy moly! Ja, jeg skal lige låne din bil. Skal være sådan, skal du med? Så tager vi et flyhop. Hvad, er vi med i min bil? Ja, okay. Wow, hvem er det, der sætter Kova din tart? Hvad nu? Det er dig. Nej, det er ej. Nej, det er automatisk, når du går og dræber skyldige og sådan noget. Ja, det gør jeg lige sådan. Men lad os da lige dræbe dig og få 5.000. Jeg er ret god chauffør i det her spil, Magne. Men hvorfor prøver jeg ikke at køre ind hernede? Der er en af kanten. Nå, men det har jeg prøvet sådan ved hovedindgangen. Nej, hernede, hvor jeg er. Altså, der hvor ja, det er det, vi har prøvet. Kanterne, hvor man bare kan køre lige. Stop. Du skal til venstre der, og så op på det bjerg der. Nej, I skal herned. Det er det bedste sted. Nej, trods det her sted er bedre. Jeg kan også køre, hvis det er, Sakis. Nej, jeg kan ikke. Du var lige igennem. Tror jeg, så. Hvad er mission? Er du derinde? Nej, jeg kører bare rundt udenom. Okay. Det der er jo ikke den nemmeste vej. Det tager jeg et ondt over en sommer at komme derop. Men jeg har også prøvet den anden, men den er bil ikke hurtigt nok til. Jeg har tilbudt jer at komme med i min. Ja, men der kan jo ikke alle sammen være, vel? Nej, der kan være en. Wow, okay. Okay, det kunne den ikke holde til, den bil der. Så stod du dræbte mig. Du bumpede mig. Det kan jo ske for selv den bedste. Hvor mange kan der være i din bil? Der kan være en mere end mig. Jamen, det er ikke nok, Kort. Okay, den er hurtig nok, det ved jeg. Den er også for hurtig til, at den ikke stopper. Oh! Pas på, værsinger. De slår dig ihjel, de biler der. Oh! Den der Audi, der kommer der, den tager jeg. Godt, jeg har hjelm på. Den er hurtig nok. Det sagde hun også i går. Okay, det var mærkeligt. Ja, det her er bare et lortested at komme ind. Kova! Det er en svin! Det var sgu da ikke med vilje. Jeg skal se, hvor er den? Nu kan jeg ikke finde. Hvor er mit dejlige fly? Jeg tror, det kommer til at koste mig 10.000 at prøve at komme herind, men Du tilkaldt din bil, Kova? Hvad? Har du tilkaldt din bil, eller? Selvfølgelig har jeg det. Jeg kører rundt i min entity. Au. Okay, drenge, jeg er så herinde, og jeg bliver ret meget nakket. Jeg ved ikke, hvad det fører til. Hey, endnu en tur i basen. Det er en jetjager. Hvad er du inde? Ja, jeg skal bruge noget backup. Jeg kører bare rundt herinde. Jeg kører race med de der jagter mig. Okay, det fint. Det er bare ikke særlig sjovt, fordi de kører ligesom i en jetjager. Jeg er død. Hvorfor gjorde du det? Fordi at de var henne ved jet-tingen. Vi bliver nødt til at koordinere et angreb, så vi kan få fat i en af de fly. Det er jo ikke lige meget. Wow, hvad sker der? Du var instantly. Jeg har jo nærmest en bil, der kan køre hurtigere, end du kan flyve, altså. Hvad du selv tror på det, altså? Jeg tror, du når at styre den ned. Hold dig. Kom nu ned i flyet, mand. Det tager 100 år. Ja, det er flot. Hører du? Jamen, det er det, man bliver nødt til at have en anden, der står og dækker os, når det er. Fordi der er forholdsvis mange fly, men der er også bare forholdsvis mange fjender. Ja, jeg hjælper jer det der. Værsinger, du fik dygtigt fly, det var. Hvordan laver man flares? Oi, Værsinger har flyet! Prøv at trykke mellemrum. Oi, The Mission har også et fly, fuck ja! Jeg har ikke nej! Noget fly. Nå, så nej! Har fly. Ja, du blev skudt ned. Jamen, jeg ved ikke, hvordan man laver flares, det skyder ikke, du bare ned. Jeg tror ikke, der er nogen flares. Kan du ikke bare trykke shift?
Eller tab hedder det. Nå, kan du ikke trykke tab og så skifte mellem våben? Jo, men der er ikke flares, der er kun missiles og sådan noget. Ja. Au, det var en dårlig rampe. Og dog. Au, au, au. Okay, så der står en... Oh shit! Jeg har lige prøvet at hjælpe jer ved at skyde den ene helikopter ned. Jeg ved ikke, hvordan det gik. Åh, oh, der mistede jeg et hjul. Nice. Er den styrtet? Okay, er der en af dem, der, der har den sådan en sådan fly der? Jeg var lige ved at få der det igen. Der er en, der flyver et fly der. Ja. Jeg var lige ved at få det igen. Men Kovatis skød mig lige, da jeg var på vej ind i det. Jeg skød sgu da ikke. Jeg hjalp dig da. Okay, Mayday, mayday, jeg styrer ned. Så tæt på det. Nej, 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 lad være med at skyde mig. Nej, det er ikke jeg nu lige ind, og så dør jeg. Okay, hop ind i min bil så. Der er på respawn her. Okay, jeg er rimelig fucked lige nu, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad jeg laver. Kom ind. Sagde du normalt? Okay. No clue, hvordan man flyver. Jeg kan flyve ind over den her. Ja, det må være så heldigt. Det er bare lidt træls, når man ligesom er ude at flyve, og man så dør, ikke? Fordi så er man fucking langt væk fra udgangspunktet. Au, au, der er ting, der bipper på min radar. Hvis der kommer okay, en missil, så bare skynd dig at trykke 8. Eller 5, fordi så... Ja, jeg er død. Der kom bare instant andre fly. Og dit fly var lige ved at ramme mig i hovedet, jo. Hvordan slipper man væk fra dem der? Jeg tror næsten, vi skal opgive det her, drenge. Sagt, hvad er du, en vuss eller hvad? Det kan du godt kalde mig. Prøv, skal de ikke også i seng på, det, på et eller andet tidspunkt, dem her? Jeg flyver, drenge, jeg flyver. Jamen, blev du ikke skudt ned? Det ved jeg godt, Christian. Jeg er ikke blevet skudt ned endnu, nej. Fordi du har fokus på mig. Jeg tager kejler. Jeg er en kejle. Jeg tager ikke dig. Det kan du godt glemme. Okay, jeg tror, jeg får et fly mere nu her. Stop ikke før alle fly. På samme tid. Så har vi flere fly. Hvad med, at vi bare køber et fly i stedet? Det har jeg sgu ikke råd til. Ja, jeg skulle da heller ikke råd til. Hvad koster det? Min lillebror har det. Jamen, hvad koster det egentlig? No clue. 3 millioner. Seriøst? Noget af den stil, tror jeg. Ja, så er jeg ikke råd. Så er jeg ikke politiet efter mig mere. Wow, så nu har du bare flyet. Ja. Wow, fuck. Det var også sådan et fly. Wow, fuck. Eject, eject, eject! Oh nice, det lykkedes mig at eject. Nå, jeg er ved at miste politiet nu, og jeg er også i et fly nu. Oh fuck, ja. Yeah. Jeg tænker, hvordan kan man miste et jetfly på radaren? Jeg skulle meget gerne kunne se, hvor deres jetfly var. Hvad fly, der skød mig fra luften af? Med missiler? Ja. Det er da lige at gå over the top much. Jeg prøver at tage op i deres kontroltårn og så sige, stig ned til minus 2 fod. Skifter. Jeg tror ikke, de forstår dansk. Hvorfor kan jeg ikke flyve opad? What the fuck? Det ved jeg ikke, men du døde i hvert fald. Jeg mister politiet der, så nu er jeg det. Ja, har det. Jeg flyver over til lufthavnen nu, og lander. Jeg kører hjem. Åh, du er så kedelig. Fint, jeg stjæler også et, så kører jeg hjem. Nåede det? Ja, kører på motorvejen med det. Jeg tror ikke, man kan. Der er hippier, der holder beach party. Nice. The beach. Ja, yeah, on the beach. Det gik lige op for mig, jeg sad og brækkede med hovedet. Okay, hvorfor? Okay, min motor stoppede med at virke. Så
så har den nok taget et hit. Ja. Jeg fløj helt perfekt, og så lige pludselig så stopper min motor. Du har taget et hit på et tidspunkt. Nej! Så et shot. Åh, ja, jeg fløj ind i en bil i starten. Noller.